at tage trådene op for Blachman og prøve at kigge på den eklatante mangel på kulturpolitik og uddannelsespolitik, som overhovedet eksisterer. Fordi det er som om, at ordet dannelse simpelthen er røget ud af uddannelse. Og det eneste, der er tilbage, det er ud. Og det er ud på arbejdsmarkedet, hvor vi kan opfylde vores funktion som funktionærer og lønarbejder. Mm. Så kan vi producere og sælge pølser, og hvis vi kan kende den på knækket, så skal vi være glade. Ja, så er det altså, hvis vi kan kende den på knækket, så skal vi være glade. Vores kulturliv består så i et eller andet passivt kulturforbrug, hvor vi kan sidde og som tonedøve mennesker og høre på et eller andet dilettantisk musikteater, eller vi kan gå ind i Gigantium som 10.000 mennesker og klappe i takt af Hanse Hintze-serier. Og den kultur forestilling. Hvornår kulminerede den? Den kulminerede, da vi skulle fejre H.C. Andersen. Fordi der, hvad skete der der? Mm. Ja, der kom der en pensioneret Tina Turner julbenet ud og sang She's simply the best, ikke også? De mennesker, der har overtaget kulturlivet, den managementkultur, de burde sættes i fængsel, for det er kriminelt. Martin, er det et billede? Ja, tak. Hvis vi vil have et musikliv, ja, og hvis vi skal have nogle folk ind til Blachman, det er, at vi rent faktisk burde begynde at have en aktiv kulturpolitik. Mm. Så kunne vi tage os af konservatorierne og udvikle dem. Så kunne vi lade dem indgå i et samarbejde med hvad hedder det, universitetet og med musikfakultetet. Men så kunne de indgå i et samarbejde med musikskolen. Jeg vil gerne holde dig fast på noget, som du har sagt, og som jeg er sikker på, at du mener, når du siger det. Nemlig når du siger, at man skal fratage teaterne penge i 10 år.